Det er den 3. november 2022. 37-årige Sana Yassin har afsluttet sin aftenvagt på plejecenter Samsøvej i Holbæk, hvor hun arbejder som hjælper. Om få måneder skal hun på barsel. Hun er 26 uger henne i sin graviditet. Klokken 6 minutter over 11 krydser hun parkeringspladsen og låser sin lille blå bil op. Lige da hun har sat sig ind på sædet, kommer en mand frem fra mørket. Han har ventet på hende længe i hånden har han en kniv, og i de følgende minutter tildeler han hende i alt 78 knivlæsioner. I hjertet, lungen, leveren og livmoren, før han løber fra stedet. Sanna Yassins liv står ikke til at redde. Hun er død ved ankomsten til Holbæk sygehus, hvor den lille dreng i hendes mave bliver forløst ved akut kejsersnit. Han overlever knap fem dage, hvorefter han som følge af den tidlige fødsel dør. Der er en meget kompliceret forhistorie til drabet på den 37-årige Sana Yassin. Det er en historie, der handler om jalousi, om øh, affærer og om relationer på kryds og tværs mellem øh, flere mænd og kvinder. Det er det, som det her afsnit af Strafbart skal handle om. Mit navn er Jesper Hall. Velkommen til. Jeg skal have retsreporter her på stedet i, øh, i over 20 år, og vi, øh, vi skal kigge nærmere på den her sag. Vil du ikke lige starte med, det er jo dig, der har været i retten og dækket den her. Først og fremmest, hvordan vil du karakterisere den? Det er en. Øh det er en meget brutal sag faktisk, og det er også en rigtig trist sag. Udover at der er en kvinde, der dør, der bliver slået ihjel, så er der faktisk også et lille barn, øh, der dør. Så det, det er en trist sag. Øh, men det er også en sag, der giver et øh, indblik i en verden, øh, hvor, hvor der er nogle mennesker, som lever i vores land, men som lever i en helt anden kultur end, øh, end den, vi kender. Øh, det var meget, meget tydeligt, da jeg dækkede sagen i øh, retten i Holbæk. Og det er jo en sag, hvor at der øh, på det tidspunkt en 25-årig mand øh, og en 34-årig kvinde, der er blevet dømt. Øh, manden han fik 16 års fængsel. Øh, kvinden fik en anbringelsesdom. Mm -hmm. Og vi skal bruge noget tid på at forstå øh, relationerne mellem de her tre personer og nogle andre. Øh, og hvorfor det endte med, at Sarna Yasin blev øh, dræbt. Men først, hvad gør den her mand, efter han har overfaldet og slået Sarna i ihjel? Han, øh, han, han løber fra stedet. Øh, man, man kan se, at han løber fra stedet 23.09. Øh, han har selv nægtet at han havde noget med drabet øh, at gøre igennem sagen. Men, men politiet har kunne øh, øh, se, at han, øh, at han faktisk natten igennem efter drabet befinder sig. I Holbæk, man har fanget ham på noget overvågning øh, i Algade blandt andet. Øh, man kan se, at han kl. 10.01 er inde i tøjbutikken Jack Jones for at købe sig et nyt sæt tøj, som han... Øh, altså dagen efter? Ja, dagen efter drabet. Øh, det ifører han sig, inden han øh, tager toget mod København og så lander oppe øh, efterfølgende i Sandholmlejren i modtagessenteret, hvor han bor. Og der er også noget med, at han øh, politiet jo øh, kan se, at han har været til stede omkring øh, plejecentret og parkeringspladsen, altså op til Precis, drabet i en, ja. i en del timer, ikke? Det har han. Øh, det har han. Øh, de politiet gør faktisk det, at de finkammer øh, al overvågning, der har været inde i øh, i Holbæk øh, Midtby. Øh, så de kan se, at denne her mand, altså de kan se en mand, der, hvordan bevæger han sig rundt. Men samtidig så øh, har de jo øh, lige fra starten af, har de kigget i Sanayasins telefon. Øh, de har øh, kigget i samleverens telefon. De har fundet nogle lydfiler. Der er også nogle slettede lydfiler, øh, hvor, hvor man kan høre, at øh, samleveren og Sanayasin er meget uvenner øh, man kan også se, at der er en WhatsApp, der er slettet på samleverens telefon. Den er blevet slettet lige umiddelbart efter drabet. Og der kan man se, at samleveren har simpelthen været i meget, meget hyppig kontakt med et nummer, som man så lokaliserer til Sandholmlejren. Og da man så tager ud til Sandholmlejren, for at finde ud af hvem er det, der har det her nummer, så finder man øh, Farmanula, som øh, ender med at blive øh, dømt. For drabet. Og man kan så via hans nummer, kan man jo så selvfølgelig også se, hvor har han været henne i løbet af dagen for drabet, men også dagen efter. Så farmanula det er ham her, den 25-årige mand, som er, altså får de her 16 ja. år, og samleveren, du nævner, det er den her 34-årige kvinde, som også bliver dømt i sagen og får en anbringelsesdom. Ja. Og vi skal måske lige slå fast, hvorfor vi ikke siger hendes navn, men vi siger hans navn. Ja, altså han har, øh, han har accepteret dommen på de øh, 16 års fængsel, og øh, derfor så kan vi sagtens øh, nævne hans navn. Men når man får en anbringelsesdom, hendes øh, mental erklæring viser, at øh, hun formentlig er øh, lettere mentalt retarderet og... Øh, det, det er faktisk ret svært at lave en mental øh, undersøgelse på en øh, person, der hverken kan læse eller skrive. Det kan hun ikke. Øh, men øh, hun kan heller ikke tale dansk, så de har sådan måtte øh, prøve med nogle alternative metoder, men de har altså kommet frem til, at hun er formentlig lidt mentalt retarderet, og så er det klart, at øh, så bliver hun jo anbragt øh, et sted, og så nævner vi ikke hendes navn. Så vi kalder hende samleveren, ja. som hun jo var. Hvem var øh, Sanna Yasin? Altså, vi ved, at hun var hjælper øh, på det her plejecenter i Holbæk. Hvad ved vi ellers om hende? Vi ved, at hun kommer til Danmark i 2011 sammen med samleveren. Øh hun, øh, hun kommer fra Afghanistan, hun, øh, de kommer og så siger de, at de er øh, lesbiske, det er et par, og øh, de kan simpelthen ikke øh, bo i Afghanistan, fordi det er ikke accepteret, de bliver øh, chikaneret, de bliver forfulgt, øh, og derfor får de lov til at øh, blive i Danmark. Øh, og sin. Øh, bliver social- og sundhedshjælper. Hun, øh, hun har været ansat på, på Plejecenter Samsøvej i seks øh, år. Hun øh, klarer sig rigtig godt. Hun lærer dansk. Hun øh, har styr på sin økonomi. Hun køber et hus, øh, de kan bo i. Hun har øh, sin datter, en lille datter med fra Afghanistan. Øh, og samleveren får et øh, donorbarn, mens de bor i Danmark. Så de har to børn, som de bor sammen med i, det her hus. Samleveren fortæller, at børnene kalder Sanna Yasin for far. Det kan virkelig lidt mærkeligt, men det gør de, fordi øh, samleveren forklarer, at det er fordi, at altså, jeg har mandens rolle i, øh, i huset. Det er simpelthen hende, der har styr på det hele. Det er også hende, der har kontakt med øh, myndighederne, og øh, ja, det er, det er hende, der ligesom styrer det hele, og det er også hende, der bestemmer, fortæller samleveren. Vil du så ikke fortælle lidt om, øh, om øh, den her 25, eller på det tidspunkt 25-årige mand og den her øh, samlever. Altså hvad er... Øh Ja. Altså manden hedder jo som sagt Farman Ulla. Øh, han er 26 i dag. Han, øh, han er også analfabet ligesom samleveren. Han øh, han kan simpelthen ikke tale andre øh, sprog end afghansk. Øh, og han han er ankommet til Danmark seks uger før han begår drabet. Han, han er han er faktisk også blevet mentalt undersøgt og øh, og det viser, at han, er, han er, normalt begavet, men, men han, han, virker også som om, at han har, lidt, han har lidt svært ved at forstå hele den ramme, han sidder i, og han, han har lidt svært ved sådan, at forstå spørgsmålene. Og det, okay. det, ja, det virker som om, at han ved ikke helt sådan, hvad der foregår nogle gange. Øhm, og samleveren, hun er en, en helt anden type end, end Sanna Yasin. Hun, er, øh, altså hun taler jo som sagt heller ikke dansk. Hun er meget stille. Hun er meget lille. Øh, hun er meget ked af det, øh, når hun sidder der i retten i Holbæk. Hun, øh, hun væsker nærmest sine svar, øh, når hun skal sige noget øh, og afgive forklaring med tolk. Øh, hun fortæller, at hun har ikke noget arbejde. Hun øh, lever af overførselsindkomst. Hun passer børnene øh, og sørger for dem, og hun sørger for, at der er mad og så videre. Øh, og hun siger, at hun er i sådan et afhængighedsforhold til sådan jeg det er både hende, der tjener pengene, det er hende, der har en bil og så videre, men, men det er også øh, jeg som, altså, hvis, der, hvis, de skal, hvis samleveren skal kommunikere øh, med kommunen, det kan være om overførselsindkomst, det kan være om alt muligt, så er det Sania Sind, der gør det, fordi hun kan jo ikke selv. Øh, så hun, kan ikke, hun siger, at hun kan simpelthen ikke kan klare sig uden Sania Sind. Hun er det her afhængighed. Ja, det er hun. Øh, Hvor, altså, de er kommet sammen fra Afghanistan. Hvad, ja. hvad er deres relation i Afghanistan? Altså, hun fortæller selv i retten, at hun har ikke nogen erindring om, at øh, hun har ikke nogen erindring om sine egne biologiske forældre. Øh, hun vokser op i samme hus som i Isin, øh, og hun tror faktisk de er søstre. Øh, hun, der er dog den forskel på hende og så i og de øvrige uh, Sanna sø, øh, søskne. De andre, de går i skole. Hun skal blive hjemme i huset og udfører øh, udføre huslige pligter og lave mad og så videre. Øh, hun skal ikke i skole, og hun, skal heller ikke sådan rigtig, hun går heller ikke uden for huset. Øh, hun bliver i huset, øh, med mindre at hele familien for eksempel skal til nabolandsbyen for at besøge en anden familie eller et eller andet. Ellers så, så, skal, ellers, så kommer hun ikke ud. kommer hun ud. Øh, hun, deler værelse og seng med Sanna Yasin. Og på et tidspunkt, så fortæller hun, at, at Sania Sin begynder sådan, at berøre hende øh, om natten, seksuelt. Øh, og hun spørger, sådan, Hva, hvad er altså, hvad er det, du laver, for jeg er jo din søster. Mm. Og så, så, bliver, så er det så, at Sania Sin siger, nej, det er du faktisk ikke. Vi er ikke biologiske søstre. Og så begynder de at indlede et øh, kærlighedsforhold. Øh, og det øh, det har de. Og så på et tidspunkt så øh, opdager en anden søster, en af Sander altså, og søster, søstre, at, øh, at de har det her forhold og melder det til politiet. Øh, samleveren fortæller i retten, at de bliver anholdt og de kommer i fængsel. Jeg tror, hun siger, at de er i fængsel 3,5 måneder. Øh, de bliver udsat for vold, de bliver udsat for voldtægt. Øh, og så bliver de løsladt. Øh, og er, kan så godt flytte hjem igen, men de bliver sikaneret, øhm, og, og fordi de er lesbiske, og så er det, de beslutter sig for at flygte. Men, men det, der er bare vigtigt at huske, det er, at det er jo samleverens forklaring, det her. Ja. Vi ved i virkeligheden ikke, om det er rigtigt, Om de har været i fængsel. Nej, Nej. Det ved vi ikke. Vi ved ikke, om de har været udsat for voldtægt. Øh, vi, det, det er jo ikke noget, hun kan dokumentere. Og, og hele, altså, man kan også sige, hele. Denne her forklaring og de forklaringer, de kommer med, skal altså ses i lyset af, at det var rigtig svært for anklager Anja Lundlin, at øh, gennemføre de her øh, forklaringer, fordi øh, hun, forstod ikke, altså, hun forstod simpelthen ikke spørgsmålene. Altså, en ting er, at man Ulla havde også svært ved at forstå de spørgsmål, der endnu, blev stillet. Her var det endnu værre, og hun sagde nogle gange, kan du ikke bare lad mig forklare ligesom fra starten af, hvor jeg kan huske, og så altså helt til drabet, fordi jeg, kan, jeg, bliver nødt til at forklare det i en lang køre. Det kan hun selvfølgelig ikke få lov til. Øh, men når anklageren så stillede spørgsmål, så fandt, hun, fandt man ud af, at hun var nødt til at stille nogle meget, meget simple spørgsmål. Altså sådan en sætning, fordi ellers så kunne hun, ikke, hun kunne simpelthen ikke Nej. følge med. Hun stod fuldstændig af. Sana Yassin øh, var jo ikke kun til kvinder. Det var også der, hvor der kommer nogle andre mænd øh, ind i billedet, som jeg øh, nævnte i, i starten. Mm -hmm. Vil du ikke fortælle lidt om det? Jo. Øhm, hun ville gerne have sex med mænd. Altså, det har samleveren øh, forklaret, og det, har, det er der også nogle øh, af altså, Sana Yassins kolleger, der har forklaret, at øh, hun havde, øh, hun havde sådan, igennem tiden øh, forskellige mænd. Øh, og hun har også øh, afvist øh, forskellige mænds tilbud. Har de hun. også været gift? Øh, ja, Kvinderne. altså ja, ja de, har, de, var, de forklarede, øh, forklaret, at de var begge to gift med nogle fædre i øh, hjemlandet. Og det fortalte, der var også en søster der vidne, hun fortalte også, at der havde været noget med noget ægteskab med nogle mænd. Øh, men, men, men der tror jeg også bare, at man skal ligesom forstå, at det er altså en anden kultur. Øh, det er ikke... Det er altså ikke... Det, det er måske ikke ligesom et ægteskab i Danmark. Øh, vi hørte ret meget om de her forskellige mænd. Øh, og vi hørte også om, hvordan at der var nogen mænd, der havde givet, afgivet ægteskabstilbud til Sana Yassin, øh, når hun så afviste dem, så blev de sure og, og chikanerede. Der er blevet lavet nogle videoer, for eksempel, af en dukke, som ligner Sanayasin, og som har en kniv i halsen. Øh, altså det, er de det var ligesom, i Afghanistan eller her? Det er her i Danmark, ja. men det er afghanske øh, mænd, men. der har vanskeligt ved... Øh, angiveligt, at blive afvist, og som har svært ved at forstå, hvorfor er det, at, at der er to kvinder, der er lesbiske og bor sammen. At det, at det synes man ligesom er mm. noget uorden. Øhm, ja. Og det ender jo så også med, at Sana Yassin øh, finder ud af, at øh, de er nødt til at have en mand i huset. Det er i hvert fald det, hun siger. Så i foråret 2022, der rejser hun til Iran. Hun fortæller sin samle, og hun skal ned og have lavet det, hun kalder nogle ansigtsforfriskninger, altså nogle skønhedsbehandlinger. Når hun så er dernede, så ringer hun hjem, og så siger hun, nu er jeg blevet gift med en mand, og han kommer til Danmark, og så skal vi bo sammen, og hun, hun, bliver faktisk også gravid på den her tur. Øhm, og samleveren bliver jo selvfølgelig altså, øh, rigtig ked af det, og frustreret og desperat, altså, fordi de har jo et forhold. Og der er nogle børn, og jeg, jeg, jeg tænker, alle de her relationer, og det her efter den store sådan, persongalleri, der er omkring den her sag, var det til at finde hovedet og for dig? Og, og ja, for politiet, tænker jeg, i det hele taget? Nej, nej altså, det, og, og, det var også svært inde i retten. Altså, det var, man kunne godt øh, høre på både retsformanden og alle altså, det var svært. Øh, og øh, anklageren sagde også på et tidspunkt, øh, det var under øh, hendes procedur, hvor hun sagde, jeg, jeg tror måske, vi, vi har hørt vi har hørt alt for meget om alle mulige mænd, altså mænd i Afghanistan, de har været gift med alt muligt. Det, altså, det, det, var... Øh, Ja, ja, det er spændte vidt omkring med alle de her mænd, men, men jeg tror, at hvis man sådan ligesom koger det ned til, der bor to kvinder sammen, og de har et forhold, så tager den ene ud og bliver gift med en mand, øh, og den anden bliver rigtig såret og ked af det, og så får hun en ung mand til at hjælpe sig med at slå sig ned sin hjælp. Mm. Jeg tror, så hvis man ligesom holder på sig det på ned, det, så, øh, så er man godt med. Ja. Hvad var... Altså, hva, da hun så ringer hjem og siger, jeg er blevet gift og, øh, øh, med en mand, og han skal bo i huset, altså, hva, hvordan forestiller hun sig så, at samleveren skal... Altså, hvad... Hva, ja. Hvordan skal det ligesom... Øh, hvad er planen? Jamen, planen er, at samleveren skal blive boende. Altså, ja. øh, Sanaya Zin, øh, ifølge sa samleveren, så siger Sana Zin, at øh, det er simpelthen uholdbart for os, ikke at bo sammen med en mand. Altså, så... Øh, du, nu kommer han herop, så lever jeg i et parforhold med ham. Men vi skal også have en til at øh, passe børnene, og lave mad, og ja, altså tage vare på de huslige pligter. Det er jo også en rolle, hun øh, har kendt fra Afghanistan, den her samlever, kan man sige. Det er den rolle, hun skal placeres i igen. Mm. Øhm, og så... Øh, øh, hvad siger hun til det? men ja, det, det skaber jo nogle kæmpestore skænderier. Ja. Altså, øh, Sanna sin chef var blandt andet inde og fortælle, at, at Sanna Yassin havde vist hende nogle videoer, hvor, som, som samleveren har sendt til hende, hvor hun har siddet og gjort selvskade, og øh, det er blodigt, og hun sidder og græder. og Hun, hun er meget ked af det. Ja. Okay. Hun, hun har ikke... Øh, det har hun selvfølgelig ikke lyst til. Og der er nogle, øh, der er nogle beskeder, hvor, hvor samleveren, man kan høre samleveren, øh, siger sådan noget med, at jeg, jeg er knust over det, du har gjort. Du har ingen ære. Øh, og hun siger, hvis jeg ikke gør det, øh, så vil jeg blive som en hund i dit hus. Og her mener anklageren så, at det hun siger, det er, hvis jeg ikke slår dig ihjel, øh, så vil jeg blive som en hund i dit hus. Og så siger hun, dine børn vil blive hjemløse, og hverken du eller dit barn øh, er i live. Når jeg kommer ud af fængslet vil jeg hunde dig på din grav. Og det er sådan nogle talebeskeder hun sender, mm. fordi ja. at hun ikke kan. Ja, fordi hun kan jo ikke læse og skrive, så de sender jo. Det er sådan de kommunikerer. Det er sådan de kommunikerer, ja. Og så er der jo ham her, Farman Ulla, der kommer øh, til Danmark seks uger før. Og øh, Kom han så for at slå hende ihjel? Var han hyret til det, eller bestilt til det på den ene eller anden måde? Ja, altså det, det ved vi jo ikke, fordi de nægter sig jo begge to skyldige, men, men øh, altså han siger, han fortæller, at han kommer, fordi han har arbejdet for de forkerte i Afghanistan, og han føler sig truet, og han er nødt til at, øh, at flygte. Og så siger han også, at han øh, på øh, TikTok har øh, fuldt Samleveren, som lægger videoer op, øh, og da han så kommer til Danmark, så igennem nogle andre organer, så bliver han øh, introduceret for hende. Han synes, hun er meget smuk. Han øh, bliver forelsket i hende, øh, og han tilbyder hende øh, ægteskab. Øh, men han sagde dog, at han øh, aldrig øh, sådan øh, fik noget svar fra hende. Og, og faktisk anklageren spørger ham: øh, Jamen er i så kærester, altså, mens du er her. Og, og der kunne man igen se den her kultur øh, ting med, at øh, han forstår, simpelthen ikke spørgsmålet. Nej. Altså, han er, han er helt blank. Og, og de sidder der. Tolken sidder og taler med ham, og han sidder der. Han forstår. Han ved, som at han svarer ikke. Han ved ikke, hvad han skal sige. Og til sidst så må tolken, som man siger, at her. Jeg kan ikke, Jeg kan simpelthen ikke stille det spørgsmål, så han forstår det, fordi det er ikke noget, man har i Afghanistan. Afghanistan. Man har ikke kærester. Enten er man gift, ja. eller også er man ikke gift. Men han okay. siger, at han får lov til at holde om hende. Øhm, ja, og der er også videoer, hvor man kan se, at han holder om hende og så videre. Og så har han øh, lagt nogle forhåndende videoer op øh, om Sana Yassin. Øhm, og det er hun blevet rigtig rasende over. Øh, så der, øh, vi ved, at der er på et tidspunkt hvor Sanna Yassin, hun opsøger for manula øh, hun konfronterer ham med de her øh, videoer øh, hvor han håner hende øh, og så slår hun ham tre gange i ansigtet ja. øh, og altså der kan man jo også sige er det kort tid op til drabet ja er det, det er det det, det det er ganske kort tid inden ja. og det ved man jo også godt at det bliver man jo ikke sådan super populær på. Uh, man kan jo også godt tænke lidt, jamen Lesbisk kvinde der slår en afghansk mand i ansigtet, altså, mm. det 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 kunne også godt uh, skabe noget nogle problemer. Ikke? Uh, ja. Hvad siger altså hvad, hvad er deres forsvar i retten, manden og, og kvinden? Hvad siger de? Um, jamen manden siger jo at han har ikke noget med drabet at gøre. Han siger, at øh, han har ikke set Sanayasin på drabsnatten. Han, øh, han har øh, ganske vist været i Holbæk, det erkender han. Øh, han siger også, at han har øh, øh, været beruset. Han, øh, han har ikke prøvet at, øh, at drikke, øh, da han boede i Afghanistan. Det prøver han her. Øh, han... Da han bliver anholdt, så har han sådan nogle, øh, han har nogle snitsår øh, mm. på sine hænder og i sine ben også. Eller på sine ben. Og der siger han, jamen det var fordi, øh, jeg var beruset, jeg cyklede. Øh, jeg, havde, jeg er heller ikke særlig dygtig til at cykle. Og så væltede jeg, jeg havde en vinflaske med, der var nogle glaskår. Det skar jeg mig på. Forsvaren siger også, det kan godt være, at I tror måske, at det er min klient, men er der noget som helst DNA på Sanna Jassin øh, fra ham, fra Manula? Mm. Og det er der ikke. Det er der ikke. Øh, nej, der er øh, der. Nej, det er der ikke. Der er blod øh, fra Sanna på fra Manulas jakke, men der er ikke noget DNA på hende. Og på den måde drabet foregik, der var det jo sådan, at øh, hun bliver overfaldet i sin bil, drabsmanden ligger ovenpå hende inde i bilen, og hugger i hende med den her kniv, så, hans, så forsvarens øh, siger jo, jamen øh, hvis at det var min klient, så ville der formentlig også have været noget DNA, det var der altså ikke. Øh, så så det, er, det er nogle af de ting, han ligesom siger. Han siger også, at han har jo ikke noget motiv, den her mand. Hvad skulle motivet være for at slå øh, Sanna Sine mm. ihjel? Han har, ikke, han, har ikke, øh, altså, han har ikke noget udstående med hende. Ja, hun har givet ham nogle lusinger, og hvad så? Altså det slår man jo ikke øh, rigtig nogen ihjel for. Og, øh, og øh, samleverens forsvar, han henviste til, at, øh, at der er ikke nogen kommunikation mellem farman Ulla og hende, øh, hvor man ligesom tænker, at okay, det her beder hun ham om at, at slå Sanaya sin ihjel. Altså, der er ikke noget, som, som ligesom tyder på, at hun skulle have, at skulle have, fået at ham hun skulle til at have været øh, i gang. Sætten. Og så sagde han, hun er simpelthen så svag, og hun, har, altså, hun kan dårligt nok noget selv. Hvordan i alverden skulle hun kunne udtænke sådan en, en plan her? Okay. Ja. Hvad bliver så de afgørende beviser? For de bliver jo dømt. Ja, jamen, øh, jamen der er en del øh, forskellige. Altså, dels så er der jo de her teleoplysninger, man kan se. Far Manula har været i Holbæk hele dagen på gerningsdagen. Han øh, har mødtes med samleveren også hvor øh, de har været nede i en telebutik sammen, og så har han fået et øh, nyt simkort. kort øh, Så har han med det her nye simkort, der kan man se, at han har kredset øh, rundt i området omkring plejecentret. Øh, han har simpelthen han har, øh, han har ventet på, at at hun skulle fri. komme ud, ja. og, øh, og, og, og så har han flygtet. Efterfølgende så er der altså de her sår på kroppen. Der var en ekspert inden, en retstekniker inden eller en mediciner inden, og fortælle, at øh, hun kunne altså godt få de sår, farman Ulla havde pådraget sig, kunne hun sagtens øh, få til at stemme med, at man overfalder en person med kniv, og så kommer man også til at ramme sig, at ramme sig selv. Altså det er jo foregået i øh, vildt. Øh, effekt eller raseri eller et eller andet. Det skulle man i hvert fald tro, når, når der er ja. 78 øh, knivlæsioner. Og så kan man se, at de her to dømte, de har simpelthen talt i timvis i telefon. Øh, op til drabet. Det er, dagen? Ja, ja. Altså, det, det har de. De mødes, og så skilles de, men så taler de i telefon rigtig mange gange. Og til sidst, så er det sådan, at, at øh, det er først lige inden, så når Yasin kommer ud, øh, at de afbryder forbindelsen. Så det var selvfølgelig også... Øh, et beviser. Så var der også en kvinde, der har set farmand Ulla på parkeringspladsen. Hun kom faktisk ud for at øh, hente sin, altså tage sin bil efter arbejde, og så kommer der en, øh, en mørk mand farne hen mod hende. Øh, og hun tænker hva, hva, hvad sker ja. der her øh, og så ligesom om han stopper op fordi så ser han at, at det er ikke er hende. ja Nå. og så tilbage i mørket igen øh, så det var jo også, øh, altså, det var jo okay. selvfølgelig også et bevis og så, og så er der de lydfiler hvor hvor siger, altså siger hun vil hune øh, øh, Søren sin på graven og at det her lille barn også skal slås i hjel, øhm, og så til sidst så fandt man jo faktisk også noget af Ullas øh, blodige tøj i Sandholm øh, Han sagde igen, at men det var jo fordi, øh, at øh, han havde væltet på cyklen og han havde slået sig, men Sanna blod. blod var altså også øh, på indersiden af hans jakke. Og hun fik jo altså en anbringelsesdom. Han fik øh, 16 år. Normalt får man jo 12 år for at dræbe. Hvorfor mm. får han øh, 4 år oveni? Jamen det gør han, fordi der er jo nogle skærpende omstændigheder. Altså dels så mener man jo, at det her det er begået i forening. Altså de har været flere om at planlægge det, og det har, øh, det har været planlagt. Han har, øh, han har ventet på hende i øh, timevis. Og i alle de timer, der kunne han jo også have trådt tilbage. Han kunne have valgt og sige, nej, det vil jeg ikke gøre alligevel. Øh, det gjorde han ikke. Og så øh, så er der selvfølgelig det her med, at han, øh, at han går jo... Øh, altså, det er meget brutalt. Og, og man kan se, at han har gået efter det lille barn også. Han har... Han har øh, stukket hende flere gange i maven i livmoren, øh, altså ligesom skåret nærmest maven op. Øh, og der er flere, der øh, har spurgt, jamen hvordan kan det egentlig være, at han ikke også bliver dømt for drabet på den lille dreng? Øh, og det, det er simpelthen noget juridisk med, at man er juridisk beskyttet, når man er født. Men hvis man ikke er, er blevet født endnu, så er man ikke juridisk beskyttet. Så derfor så, øh, så er det klart, at, at han bliver ikke dømt for drab på den lille dreng, men det er jo en meget, meget skærpende omstændighed. Det skal jo selvfølgelig også øh, koste noget alligevel. Ikke? Derfor får han 16 år, og hun ja. får som sagt et par gange den her anbringelsestorm, og vi har da lidt ind på det. Øh, men men hva, hvad betyder det konkret, når at hun får den her anbringelsestorm? Jamen, det betyder, at hun, bliver, at hun bliver anbragt på en institution for mentalt handikappet, øh, fordi vi straffer ikke mentalt øh, svage i Danmark, øh, og, og eller sindssyge for den sags skyld. Øh, og anklageren øh, ville gerne have haft, at hun havde fået en fængselsstraf, men, øh, men her valgte retten i Holbæk så at øh, følge, retslagerådets anbefaling, og så give hende den her øh, anbringelsesdom. Og det, øh, det betyder sådan helt konkret, at hun øh, modtager øh, noget behandling, hun anbringes, og øh, hun skal ikke sidde fængslet, og så vil der være en overlæge, som for eksempel kan øh, vurdere, om hun må komme på udgang. Øh, om, om, altså, ja, Så det er sådan, hun, hvor længe hun skal sidde anbragt, det, det det ved vi faktisk ikke, men man, man skal tage stilling til om fem år, om skal hun stadigvæk sidde her. Øh, det kan, altså, ja, vi ja. ved ikke, hvor længe skal hun sidde okay. på den der anbringelsesdom. Det vi ved, det er, at de begge to bliver udvist af Danmark, når de øh, på et tidspunkt kommer ud. Når de har afsåndet? Ja. Det var, hvad vi valgte at bringe i det her afsnit af Strafbart. Og hvis du øh, godt kan lide at lytte til de her afsnit om øh, opsigtsvægtende kriminalsager i regionen, så øh, kan du finde endnu flere slagsen der, hvor du finder din podcast. Vi er tilbage i næste uge. Tak for nu.